Hækkvarter kalder messen. Hækkvarter kalder messen. Ja, her er hækkvarter. Smør lige 3 lækre håndmager. Og så skal jeg lige have en ræg Erik og en kold Jubi. Det er skide godt her på videoen. Skifter. Det her er ikke ja, det her er Roger. Ja. Hun er sur over, at jeg ser den her film på videoen. Hvad siger I? Weekendtilbud i Videoland. 8,5 Kentucky måger. Og 3 films. En hund. Simpelthen en hund. Ja, sådan med fritter og gurkesalat. Natsygeplejerskens sidste knald. Eller de elskede i opvågningen. Ja, bagefter er der sportslørdag. Bold. Det kalder jeg weekend. Noget og noget drik, og så bold. Ja, så keder hun sig. Hun ser ud i køkkenet og strikker. 2 ret, 2 rang. 2 ret, 2 rang. Det får man altså ikke Nobelprisen for. Nej, som jeg siger, intelligente mennesker keder sig aldrig. Se på mig. Video. Walkie. Og så hjemme computeren. Jamen, putter noget ind i den ene ende, og så kommer noget ud af den anden. Sådan er livet. Input, output. Men så forleden, så kommer hun ind. Hun kommer bare lige ind. Lige midt i karatehævneren fra Hong Kong. Og begynder at bagle op om sommerferie. Og hvad jeg havde tænkt mig. Tænkt mig, sagde jeg så. Det skal du overhovedet ikke spekulere på. Så får du bare ondt i knoppen. Det er simpelthen teamet og tilrettelagt. Ja, vi snupper sommerferien her hjemme under Sensanoen. Med video og så EM i bold. Men om det var nok for damen? Nej. Hun vil sgu på motionferie. Kanotur på Gudenå. Der blev jeg lige godt ophidset. Der måtte jeg lige op og markere. Skulle vi pæle rundt ude på Gudenå, mens gutteren spiller på Parc de Prince? Jamen, det er landsforræderi. Skulle jeg svigte Allan og Jesper og Sjønne og de andre, og så mod Frankrig? Ja, nu er det ikke, fordi jeg har noget mod udlændingen. Altså i udlandet, ikke? Men franskeren smiler. Dejlige danske, ja, det er verdens bedste skinker i vejgrøften. Det er jo hul i albeklatten. Og så deres lange franskbrød. Næh, de skal komme til at æde skinkeren. Når jeg ser her bagler handling, det er det, vi skal have. Hækkvarter kalder junior. Hækkvarter kalder junior. Brian, kom lige med films nummer 2. Den her Lise har med slavepisker. Ja, den kan han sgu sagtens tåle at se. Ja, jeg var 9 år første gang, jeg gik ind til Forbudt for børn. Og har jeg taget skade? Ikke en ski.